Nu nævnte du selv boksetræning tidligere. Hvornår ser vi dig i boksringen til en kamp? Ærligt, der er en turnering i London til næste år, hvor det er Strictly White Colors. Det er sådan en CEO-turnering, og den, jeg vil sige, jeg er ved at være på de 80% af beslutningen til, at det skal jeg træne op til. Jeg tager det ret seriøst, træningen, og der er så meget lighed i en boksekamp, som der er i at drive erhverv, og også at være på den post, som jeg er på. Og jeg føler virkelig, at jeg kan bruge det her fysiske udmattelse til også at blive bedre i mit job. Så jeg har en idé om, at der går 12 måneder. Jeg skal nok sende et billede.